Så dermed er vi klar til Guinness Trial, desværre uden nummer 1 My Fortune. De 1600 meter vinker forud, og der er de afsted. Starten er gået til Guinness Trial med god start midt i banen af nummer 4 Brigadier. 4 Brigadier 5 Manhattan, Carl Ras har taget teten på løbet. Indvendigt derefter ligger nummer 3 Chapelle, udvendigt nummer 2 Bio, men Bio, den er altså rigtig godt med i dag i ryggen på Manhattan, Carl Ras. Foran ligger favoritten nummer 4 Brigadier hernede af bagsiden i det 1600 meter lange Guinness Trial. Brigadier fra Bent Olsen stallen i front, fuldt af Rikke Robach Bundes to våben i løbet her. Manhattan, Carl Ras og 3 Chapelle. Udvendigt på ligger nummer 2 Bio fra Lea Olsen stallen med Jakob Johansen. Den er nu op som tredje udvendigt på Manhattan, Carl Ras frem mod Brigadier, der fortsat er i front. Nummer 4 Brigadier, nummer 5 Manhattan, Carl Ras udvendigt, nummer 2 Bio bagved, nummer 3 Chapelle. Men Bio, han ser ud til at være klar til at gøre en fin sæsondebut, men der er nu også flere af de andre, der spiller med musklerne. Nummer 5 Manhattan, Carl Ras helt op til Brigadier i sporene, nummer 2 Bio bagved ligger 3 Chapelle. Men det er Brigadier, der er kommet først ud af boksen og først ind på lige bane af den også. Nummer 4 Brigadier er på vej hjem i front. De prøver at angribe. Nu kommer Bio i yderbanen og prøver at gå op til Brigadier, der er blevet bedt om at sætte fart på under Jarvis. Og det har den gjort, Brigadier, på vej hjem. Det var en af de heste, som virkelig tog os med storm, da den vandt auktionsløb med masser af længder. Der er ingen, der kan følge Bio hjem, eller undskyld, Brigadier hjem mod stregen. Bio gør forsøget, men Brigadier er simpelthen for god. Brigadier før Bio, og derefter Chapelle. Men Brigadier vinder sin sæsondebut, gør det med mere smag. Sikker sejr.